ved det med. Det kan du godt, kan du? Nej, de sagde nemlig, at det er forskelligt fra så kan du skal vente med 2 gange, så var det fint der. Så glemte jeg det igen. Men jeg behøver ikke at sige det der. Det kan jeg bare sige. Det kan vi. Jamen, ja, det er jeg skal findes. Hvordan er sengen i forhold til din højde? Jeg synes, den er okay. Men så siger du, enten siger du lige, at du har vasket Ja, det må jeg. eller så filmer I.